Vi har en ligning her, og den skal vi løse. En ligning er, når man finder facit af en ukendt faktor, og i det her tilfælde er det så x. Vores ligning hedder 6 gange parentes x minus 1 parentes slut er lige med 2 gange parentes x plus 3 parentes slut. Vi starter med at gange 6 og x, og det giver 6x, og så ganger vi 6 og 1, og det giver 6. Og da der står minus mellem her, de to faktorer her, så skriver vi også minus her. Så går vi over på den anden side af lighedstegnet, og der står 2 gange x, så derfor siger vi 2 gange x, og det giver 2x, og så 2 gange 3, og det giver 6. Og da der står plus her, skriver vi selvfølgelig plus her. Nu vil vi gerne have x'erne over på den ene side, og tallene på den anden side. Derfor skal vi sige plus 6 for at få det hele til at give 0. Så vi siger 6x minus 6 plus 6. Og det gør vi så over på den anden side af lighedstegnet, da man skal gøre det samme på begge sider. Så vi siger 2x plus 6 plus 6. Derfor har vi nu 6x her på den her side, og 2x herover plus 12, da 6 og 6 giver 12. Nu vil vi gerne have de her 2x væk, så der kun kommer til at være tal herovre. Derfor siger vi 6x minus 2x er lige mod 2x plus 12 minus 2x. Derfor har vi nu kun 4x herover og kun 12-tallet tilbage her. Og nu skal vi så dividere med 4 på begge sider, da vi gerne vil have 1x. Så vi siger 4x divideret med 4, det giver x, og 12 divideret med 4, det giver 3. Så det ender med at give x er lige mod 3.